Det lugter vingummi. Det lugter af røg. Der er meget vand i, og så skal flyde rundt her. Når vi var inde, så suger det som mere. Hvad? Skulle du i kiosken, eller hvad? Træk! Serien! Kom så, kom så, kom så! Efter, nu Larsen! Kom! Nu Larsen! Og Larsen, der ryber der! Kom, kom! Eller! Ikke der! Mere! Kom, kom! Kom, fejler serien! Kom så! Kom nu for enighed, hulehelvede og tag fat! Videre, videre! Go further back, please! Go further! Take 2 steps! Take 2 bloody steps back! That's it! Slip røven ned bagved. Slip røven ned bagved. Slip røven ned bagved. Bare stop! Så er det spændende at se, om I har hørt efter. Læg røven sejlhindringen! Har jeg sagt et ord om at du slippe det rent? Her har jeg brugt flere minutter på at forklare, hvordan tingene skulle gøres, men nej, man står bare og kigger ud i luften og lader som ingenting, og gider ikke at høre efter. Men her hører man efter. Vi prøver en gang til op at stå. Stop, Reimann. Nu må så åbenbart også nødt til at tage lidt pædagogik med. Læg rebet sejlhindringen! I hope you understand English. Because my German is just a little bit better than my Chinese. So I think har en modvægt på lidt over 4 tons og vil kaste en tilsvarende sten. Som I kan se, så tager det tid at lade disse blider. Men det gør ikke noget, fordi en belejring tager... Nå, men lad mig se en gang. Nu har jeg tjekket det hele. Og det ser ud som om, at alt er i fineste orden. Giv op, der kastes! Hiv! Men mindre du har tænkt dig at gå tur med den, du kan Så den kunne man faktisk godt selv lave også. Så kan man vifte. Endnu en proces. Det her det er så lidt en lidt deform. Vi har forsøgt at farve med i går. Det har vi fået underført i skoven. Men ellers så skal vi jo stadig gå langt for at finde There's a secret door, and this is one of, yeah, you can open it, and it's one of the best houses, because out there we have our special... På. Jo. Man er på varme.
søn af Erik Valdemar Rani, søn af den vildt berømte Laurentius Halvor Rani fra den landskendte Rani-slægt. Ja, Rani, kan I ikke bare finde en, der trækker vejret, så vi kan komme videre i den her turnering? Ja. Jamen naturligvis. Så Lawrence. Den gang, ja. Interessant valg, det Quincy. Måske jeg kunne bruge... Absolutely no problem. Jo, nu er du bedt om det. Så. Og så kan vi måske få lov til at komme videre. Og hold op med at skabe dig gå ud. Så betyder 2 point til det Quincy. 2 point. This is a big glass.